og koncentrerede miner, skal vi ikke kalde det det? Jeg er glad for at høre Jakob Nielsen, udover at det var bestyrelsesdirektionen, også havde Peter Pisse Christiansen og David Nielsen med på råd, da man lavede de her målsætninger. Vi er flinks med målsætninger over at finde en kollega. Og Nielsen til værs! Sidste sæsons topscorer for AGF, Patrick Mortensen, er 8 minutter om at bringe smilene tilbage i denne sæson. Patrick Mortensen kigger lige præcis derhen, hvor han har gjort i det halvandet år, han har bag sig i AGF, nemlig mod mål. Her scorer han. Det er meget godt indlæg. Tinger! Kæmpe store ting af jer med et vigtigt mål fra AGF. De er simpelthen ved at snøre sækken til de tre point allerede efter lidt mere end et kvarter her mod oprykkerne. Fægthus, det er så svært at lægge op for. Men de skal jo på kroppen af ham, Vejle-spillerne. Og det når de altså ikke. Der er tung trafik ind foran Rothausen. Kommer over til Patrick Mortensen, der også vinder den. Munchsgaard får ikke vendt, så han kan afslutte. Han forsøger med fødderne den her gang med indlæg. Ting er, og Rothausen rammer stolpen. Opfølgning, Thor Steinsson og AGF. De går hjem. Skynd sig hjem på træningsbanen, Vejle. Det kan ikke passe, at de her når bolden skal blive så farlig hver gang. Blume. God overlevering. Højre, den kommer hele vejen ind til længst. De har ikke styr på noget som helst. Thorsteinsson er nærmest for god tid til at få gjort noget ved den. Rothausen har ikke styr på den. Thorsteinsson lopper den ind mod mål, og den bliver reddet lige foran stregen. Følge lige rettet af, og så kan Oja der ikke få fat i den. Giver det her jer en god mulighed for at få sparet nogle kræfter, prøvet nogle ting af? Ja, lige... Det er godt! Ja, det gør sådan en ændre, og så... Og kanten af feltet. Ja, der er jo 20 minutter tilbage, betinget sådan her noget andet. Var han ikke i gang med at sige, at ja, de kunne prøve nogle ting af, og sådan... Begreber. Hjørnespark er fint, og ja! Oi! Endnu en reducering til Vejle, en af deres suverænt dårligste spillere, nej. AGF'erne mener, at de har en sag her. Satolahi. Ja, kæmper derinde med Tengstedts. Søren Tengstedts. Jeftovic tilbage mod Tengstedt. Vits scorer sit første mål! Fagir her skal du ikke drible. Og så lige pludselig er der overtalt situationen og masser af tid til Vits. Det står i hvert fald til trone, at AGF slår oprykkerne for Vejle her i premieren. Og David Nielsen får 3 point, og vi skal videre til København, hvor vores gode venner i Offside-studiet er klar med et brag af en udsendelse.